vind og vejr, og regn, og tåge og del. Hvad er alle de her betegnelser? Hvordan opstår det? Og hvordan påvirker det vores vejr? Det er, hvad vi vil snakke om i dag. Luften vil jeg starte med. For eksempel, hvordan kan det være, at det er meget sværere at trække vejret, jo længere du kommer op? På Mount Everest vil det være en god idé at have ekstra ild. Og det der er på grund af, at jo højere du kommer op, jo tyndere bliver luften. Det vil sige, at der er mindre mængder af iltmolekyler i luften. Luften består jo af 48% kvælstof og 21% ilt, og så selvfølgelig også 1% af andre gasser. Og det vil altså sige, at jo højere vi kommer op, jo mindre ilt vil der være. Lufttrykket, hvor jeg sidder lige her, vil man betegne som 1 atmosfære. Men det varierer alt efter, hvor man er. Man vil snakke om, at det gennemsnitlige lufttryk for jordoverfladen vil være 1 atmosfære eller 1013 hektopascal. Nu vil jeg snakke lidt om højtryk og lavtryk. Højtryk er, hvor trykket på det givne sted er højere end sin omgivelser. Lavtryk er omvendt, hvor trykket er mindre end sin omgivelser. Vinden vil altid blæse væk fra højtryk og vil blive suget ind mod lavtryk. Det samme, man kunne give et eksempel som i en støvsuger. Støvsugeren danner et lavtryk, og luft bliver suget ind. Sebastian nævnte godt nok at glemme Corioliskraften, men det betyder ikke, at den er mindre vigtig. Corioliskraften er en usynlig kraft, der skubber ting på grund af jordens rotation. Jordens rotation, det er hastigheden, der er, når jorden drejer. Og det ender så alt efter, hvilken bredde og gør på. Når du så er på ekvator, hvor det er rigtig stærkt, så bevæger det sig med omkring 16.000 og 64 km i timen. Og modsætning større på Nordpolen, så går det meget, meget langsomt. Så ret sagt, jo bredere jorden er, jo hurtigere går det. Et godt eksempel, hvis du snakker om Corioliskraften, er, hvis vi siger, at jeg står på ekvator, og altså den 0. breddegrad, og vi siger, at jeg er super god til at kaste. Så skal jeg kaste en bold til en person på den 40. breddegrad. Men hvis jeg kaster direkte til ham, så vil Corioliskraften gøre, at en bold vil misse. Hvorfor? Til at sige dig. Fordi denne Corioliskraften påvirker min kast. Det samme fungerer for vind. Begrebet vindstille, det er ikke vinden, der står stille. Det er faktisk bare, at vinden bevæger sig i samme hastighed som klodens rotation. Så hvis vi siger, at vinden bevæger sig 400 km i timen, og det gør rotationen også, så vil der føles vindstille for os, der er i det område. Men jeg vil snakke lidt om, hvad nedbør er. Og nedbør er, når luft afkøles og ikke længere kan indeholde den mængde vanddamp, der er i luften. En luftmasses evne til at indeholde fugtighed er afhængig af luftmassens temperatur. Altså det vil sige, jo koldere luften er, jo mindre vanddamp kan den indeholde. Ergo kold luft kan indeholde mindre vanddamp end varm luft. Yes. Nu vil jeg snakke lidt om, hvad skyer er og tåge og hvordan de opstår. Skyer består af meget små vanddråber eller iskrystaller og dannes, når en luftmasse afkøles til under dugpunkttemperaturen. Tåger er skyer, der dannes tæt ved jordoverfladen. Hvis temperaturen er under frysepunktet, vil fugtigheden i tågen sætte sig som rimtåge. Man ser ofte tåge i foråret eller i starten af sommeren, da tåge dannes ved at varm eller fugtig luft rammer koldt land eller havoverflade.